Faktisk godt man lærer og høre, når man bliver født, ikke? Men det forstår mongolen bare ikke. Simpelthen ikke forstår det. Nej, jeg forstår simpelthen ikke. Jeg forstår simpelthen hverken hvad mongolen siger eller hvad han er. Fordi undskyld, jeg kan ikke høre på mig. Så ven, jeg kan ikke høre hvad du siger. Jeg kan ikke høre hvad du siger. La. Jeg kan ikke høre hvad du siger. Lille mongol siger ingenting for mig. Lille mongol. Om du tror bare du er så sej, lille Rasmus, det er du ikke. Hvad sagde du? Undskyld, jeg kan ikke høre på mongolers basser. Hvad sagde du? Hvad sagde du? Undskyld. Hvad sagde du? Fik du en stol i hovedet, da du var lille? Det kan jeg egentlig rigtig godt forstå. Det lyder det så meget bekendt. Ja, det lyder... Altså... Ja. Og nu tror mongolen, der sej. Han inderst inde ved vi godt, at han kan høre os. Så moralen Så moralen. Hold nu kæft for helvede. Så moralen er, at den lille mongol ikke forstår en skid og tror, han er pisse sej. Men vi ved alle sammen godt, at han bare er en lille fed abe, som tror, han er rigtig sej. Det kan du selv høre på, hvad han siger lige nu. Selvom vi kan egentlig ikke rigtig tyde, hvad det er, han siger. Jeg kan ikke... Jeg kan vide, om han fik en hjernerystelse, da han var lille. Fordi inderst inde ved vi godt, at han faktisk ikke fatter en skid. Så ja, det var sådan set moralen for lille Rasmus. Så kan vide, om hans mor egentlig. Ja, nu siger den ikke noget. Det var sgu underligt. Tror han er død? Ja, dejligt. Nå, ja, jamen. Det var vel det. Det var vel det, vi ses. Eller det gør vi ikke. Nu venter vi på den lille kammer som er. Nå. Jeg slutter lige den her episode, fordi nu er mongolen færdig med at tale. Hej! Og det var... Det var mig, Sander og Rasmus er DK, fordi det tror han nemlig, han hedder. Ja, så vi ses. Hej! Undskyld, hvad sagde du, lille mongol? Lille mongol. Fuck, det er sjovt. Nå. Det blev været for meget sur. Undskyld, hvad sagde du? Jeg kan høre mongoler. Hvad sagde du? Sander, kan du huske, hvad det var, han sagde? Jeg fik ikke fat i. Kan du høre det? Ja, jeg sidder lidt om mig nu. Jeg er lige nok nu. Okay, han kunne ikke høre det. Hold nu kæft! Hold nu kæft! Det var ikke til dig! Det var ikke til dig! Det var ikke til dig, mor! Hvad er noget til går? Nå, ja, jeg må helst. Nå, det var ikke til dig! Det var heller ikke til dem. Nej, det her, jeg kan sidde og tale med Rasmus. Det var sødt at lukke døren efter dig. Jo, jamen luk døren efter dig! Det er lustigt.
Mor, du ved godt, jeg sidder... Mor. Jeg er ved at optage, så... Gå nu væk. Taler du om Rasmus, så taler med, eller? Ja, det burde være om Rasmus. Godt, Rasmus, det... Rasmus internet røg. Nu gik han. Nej, hans internet røg. Det siger de jo. Han gik jo. Nå, jeg må hellere stoppe med at optage nu. Ja, vi ses. Eller... Vi ses.